Lyden er en Formel 1-racer, der blæser forbi. Men også en illustration af et menneske, der går. For mens vi vandrer afsted med godt 5-6 km i timen, suser de elektriske impulser, der sørger for, at vi kan gå rundt i kroppen i Formel 1-tempo. De hurtigste elektriske impulser, man har i hjernen, de går med 100-120 meter i sekundet, hvilket er de fra motornevronerne, som forbinder sig ned til musklerne. Og det er cirka 360-400 km i timen. Stemmen her tilhører Ole Kien, professor i neurovidenskab og medlem af Nobelkomiteen for fysiologi eller medicin. I Mærstårnet på det sundhedsvidenskabelige fakultet på Københavns Universitet forsker han i, hvordan nervesystemet påvirker kroppens bevægelser. Eksempelvis, hvordan vi mennesker går. Gang er en motorisk funktion, som findes i meget stor grad i rygmarven. Det er nervecellenetværk i rygmarven, som styrer det, og vi får signaler fra hjernen, som gør, at de nervecellenetværk bliver sat i gang. Men når de først er sat i gang, så overtager de ligesom funktionen, så du tænker ikke på, at du skal sætte det ene ben foran det andet ben. Men selvom det at gå bogstaveligt talt ligger på rygmarven, så er det hverken nemt eller simpelt. Det er faktisk svært at gå, fordi det kræver, at du har en rytme. Du skal have det, vi kan kalde et tempo. Og så skal du kunne koordinere højre og venstre side. Og du skal kunne koordinere dine muskler i det samme ben. Det styres af forskellige grupper af nerveceller i rygmarven, som vi har kortlagt. Gang er altså en yderst kompliceret disciplin, selvom vi mennesker blot slendrer afsted, uden rigtigt at tænke over, hvordan vi gør det. Det, der sker, når man ligesom beslutter sig for, at nu skal vi gå, det er, at der skabes en plan i hjernen, og signalerne fra storhjernen og sendes ned igennem systemet, så at sige, først ned til hjernestammen, og dernæst ned til rygmarven. Så den kæde af signaler går igennem forskellige stationer i hjernen, før vi begynder at gå. Og når vi så går, vi føler det som en automatisk bevægelse. Vi går, fordi at de nervecellenetværk, der er i rygmarven, de så at sige overtager funktionen. De skaber tempo, og de skaber koordination. Så kan vi beslutte os for at stoppe, og vi har for eksempel også fundet og beskrevet nerveceller i hjernestammen, som indgår i et aktivt stop. Og når vi beslutter os for at stoppe, så bliver de her nerveceller aktive, og så stopper vi foran en døråbning for eksempel, eller når vi er nået ned til enden af haven. Og heldigvis er vi så smart indrettet, at det heller ikke kræver den store tankevirksomhed at møde en forhindring. Også det klarer rygmarven nemlig for dig. Det, der foregår, når man møder en forhindring i sin omgivelse, er, at enten kan du se det, og du kan dermed korrigere din gang. Du sender så signaler ned til rygmarven igen om, at de skal lave en lille korrektion af gangen. Eller også møder din fod den her forhindring, og så sker der på rygmarvsniveau en korrektion af din gang. Det når slet ikke op i hjernen. Så det betyder, at de signaler, som kommer udefra, altså fordi de sansesignalerne, de når ind til rygmarven, og så korrigerer de netværksfunktionen, det er de netværk, som er inde i rygmarven, sådan så at du for eksempel løfter foden op over det trappetrin, som du støtter ind i. Alt det sker altså i et hæsblæsende indre tempo. En gennemsnitsperson går ikke så hurtigt. Det er måske 5-6 km i timen. Men selve trafikken, signalerne i hjernen, de er meget hurtigere. Signaler fra hjernen i de hurtigste fiber fra hjernen til rygmarven kan være op til 100 meter i sekundet. Og for motorneuronerne, altså de celler i rygmarven, som styrer vores muskler, det er også mellem 100 og 120 meter i sekundet. Så vi kommer op i 360-400 km i timen for de signaler, som sendes mellem nerveceller eller fra motorneuronerne ud til musklerne. Så de gør det meget hurtigere, end du faktisk går. Men hvorfor skal man egentlig forske i noget så simpelt som gang, som vi jo alle sagtens kan, uden at vi behøver en videnskabelig forklaring på, hvorfor? Det, der er vigtigt med både den her type forskning, men al grundforskning, er, at vi lærer at forstå, hvordan vores organisme fungerer. Og med hjernen, der er det vigtigt at kunne forstå, hvordan den normale hjerne fungerer, for at kunne forstå, hvordan den syge hjerne fungerer. Der findes store sygdomme som skizofreni, depression,
motoriske sygdomme som Parkinson og ALS, som er hjernesygdomme, og det er nervecellenetværkene, som er påvirket i de sygdomme. Og men hvis vi ikke forstår, hvordan den normale hjerne fungerer, og de normale netværk fungerer, så er det meget svært at kunne reparere hjernen. Så den her forskning, som vi laver, er forudsætning for at kunne på lang sigt at forbedre sygdomsbehandling af hjernesygdomme, for eksempel Parkinson, eller de symptomer, som opstår efter en rygmarvsskade, eller død af motorneuronerne ALS. Og det er langt fra de eneste grunde, for hjernen er kroppens vigtigste organ, siger Ole Kien. Det er hjernen, der gør, at vi kan opfatte verden. Det er hjernen, der gør, at vi kan føle noget. Det er hjernen, der gør, at vi kan bevæge os. Ja, det er også hjernen, der gør, at vi kan blive forelskede. Det er hjernen, der gør, at vi kan opleve en solnedgang, at vi kan se, at vi kan lugte blomsterne i haven. Alt, hvad vi ligesom smager, lugter og bevæger os for, styres af hjernen. Og resten af kroppen er i princippet bare til for at støtte hjernen i dens funktion. Det er der, vores selv er. Og der er stadig masser at lede efter i hjernen. Vi mangler meget, men vi ved også rigtig meget. Vi ved, hvor mange af funktionerne findes i hjernen, men vi ved ikke, hvordan de funktioner nødvendigvis bliver lavet i hjernen. Det, der er det svære med hjerneforskning, er at sætte den viden, vi har om enkeltdelene sammen, til at få et mere helt stykke billede af, hvordan hjernen fungerer. Men vi har masser af bidder fra hjerneforskningen, eller fra områder af hjernen, hvor vi ved, hvad det er, der foregår. Men det store samlede billede af, hvordan hjernen fungerer, det har vi ikke. Så mens du bruger dine små grå på at lytte til det her, så bruger Ole Kien og hans medarbejdere deres i Formel 1-tempo på at finde ud af endnu mere om hjernen.